Start med optage. Yes, sådan der. Velkommen tilbage. Jeg skal lige lave intro til YouTube nu. Velkommen til Sky Factory 256. En helt ny serie, jeg starter forfra. Fordi jeg har ikke nogen Sky Factory, hvor jeg streamer. Jeg har ligesom indset, at jeg kommer ikke til at lave så mange YouTube-videoer, hvor jeg laver off-cam. Det vil nok være streaming, fordi jeg har simpelthen ikke tid til andet. Så andet, jeg har opdateret min Sky Factory server til 256, og så starter vi simpelthen forfra der. Så vi går bare i gang. Og in-game sound er ekstremt højt. Sådan der. Bum, og så kan jeg tage den tilbage igen. Jamen der, rygepakken, der plejer vi også at hænge lidt ude i Jyne. Så det kan godt være, at du ser os der. Går du samle den op? Sådan der, tak. Vi laver en crafting table, sådan der. Og vi laver en half slab, sådan der. Vi har en sapling. Bum, bum, bum. I det gælde, jeg står på Sky Factory simpelthen. Lige en crook. Det er bare en crook, og så fik vi to. Ja, det går nok. Dum, dum, dum. Jeg kan få en skide sapling. Jo, de fik en sapling der. Fint nok. Det bedste, man kan gøre i starten, det er ikke at dø. Altså, Mathias, min setup-video, min PC er ikke så voldsom. Det er bare en PC med 60 skærme. Så der er ikke noget specielt der. Så hvis man kan starte i starten, det er ikke dø, og så lave half slaps, og så sætte den nederst. Fordi så kan der ikke spawne monster på den, nemlig. Så ser jeg sådan der. Hvis jeg trykker på F7, så jeg kan spawne monster der, men jeg kan ikke spawne monster her. Det er nok det bedste, man kan gøre. Og lave sådan en god, stor platform. Det er sådan, jeg plejer at starte i hvert fald. Lave den en her også. Bum. Og så skal man også twerke rigtig meget i starten. Den, jeg har lavet, den er en crook. Når jeg bruger den på mine træer og jeg blade, så er der større chance for at få saplings. Nu siger jeg, Vainminer er ikke lige konfigureret til det, jeg gerne vil have. Så siger vi Option, Controls. Og så siger vi Vainminer. Hvor gemmer den så henne? Nå, ja, det er rigtigt. Vainminer har de fjernet de seneste updates. Den anden, den hedder... hvad den hedder? Det er rigtigt, ja. Det er Excavate. Der var den. Det er rigtigt. Der var egentlig chatten, der spurgte på et tidspunkt, om Vainminer var forsvundet. Den er forsvundet, for den laver problemer. Så til gengæld, som han har tilføjet det, der hedder Ore Excavation. Og den er... Det er den her, man har herinde. Sådan der. Backless last, skal vi se. Det er noget med Journey Map. Der er flere på backslash. Hvor er den henne? Der. Sådan der. Bum. Og den virker så... den kom der. Yes. Den hedder Overskivation. Det er rigtig vanvittigt, at man skifter ud med Overskivation. Hvor den lavede ballade. Det havde jeg ikke glemt. Men det var så en af de updates, der kom i de nye, to nye versioner. Christo Tybo, du har et spørgsmål, du spørger bare løs. Du er tilbage for noget at bruge, er fint nok, men det, vi hænger også ud ved rygepakken hele tiden. Det er vores hud. Vores næbehud. Ja, der kom en ny V-miner simpelthen. Den anden, det er rigtigt. Den anden gav problemer, så den har de fjernet simpelthen. Der er en ny follow for Tobias. Tak for det follow. Velkommen til. Vi har en ny crook. Vi har nok til en crook, jo.
Sådan der. Bum. Jeg bor på Østerbro. Forskellen på vanminer og hvis du det, altså Luke, hvis du spørger hvad forskellen på vanminer og excavation, hvad det er, der er ikke nogen forskel. Det er fuldstændig samme funktionalitet, bortset fra vanminer åbenbart gab er lavet. Det var kommet til. Kasper, jeg elsker jul. Det er tid til at være sammen med familien og hygge og slappe af og lave absolut ingenting og bare gasser og hygge. Og så glæder jeg mig til at komme hjem til min mors julepønseurskov. Hun går all in. 1. december, så bliver alt... Det øverste loft, loftrummet, bliver simpelthen tømmet. Fordi det er alt hendes julepønt der, og så går hun all in med julepønt over det hele. Bortset fra min fars køkken, fordi der må ikke komme julepønt i min fars køkken. Så jeg elsker jul. Det gør hele min familie. Sådan der. Så Grix, det kan vi sagtens gøre. Det var dig, skulle se, går vi lige ind på... hvor var dit Minecraft-navn var? Du lavede en lidt større donation for noget tid siden, gjorde du ikke det? Skal se en gang her. Grix'e typer, det er dig, der hedder Prince Silver, ikke? Altså Mathias, jeg kan se, at du prøver slet ikke at join, så du har IP-adressen er forkert eller et eller andet. Du ser, at du kan lige få den korrekte IP-adresse. Du ser... Der. Se Mathias, det her, det er den korrekte server, og du skal køre version 256 af Sky Factory. Det er ER264, okay, fint nok, yes. Du har adgang til serveren frem til den 14. juni, så hvor mange dage vil du smide over på din kæreste? Og så, hvad din kærestes navn er også, så kan de få whitelisten også, og lige få justeret det. Hvis alle kan komme ind på miljøen, det hedder. Min server, det vil være fuldstændig kaos. Jeg skal nok lave bad med jord. Det kommer. Rolig nu. Jeg skal lige have en masse træ. Dog, sådan der. Halvdelen, fint nok, yes. Er det noget, jeg skal gøre med det samme, eller kan vi vente til at streame forbi? Grix'e typo. Okay, fint nok. Du ser, jeg laver lige en kopi af navnet der. Så gør vi lige sådan en notepad. Det var ER4126. Det er nødt til at ned. Så vil jeg spise noget æble. Okay, fint nok. Jeg tror faktisk, det er rigtigt. Jeg tror faktisk, jeg vil ind og se din stream på gange, hvor du streamer for en PlayStation. Det mener jeg. Mener. Så jeg sådan der. Du. Nu ser 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8 og 9. Ja, det må jeg nok. Giv mig Peter. Nu har jeg altså ikke så tit en bedre rocking drum, så nej, det problem kender jeg ikke. Men du må bare lade maskinen stå og passe sig selv. Stille og roligt. Mr. KMG, det kommer også.
Det skal nok komme, men lige nu skal bare tre, så kan bygge min platform op. Så det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Åh, det var mine der. Min musik har jeg ikke fundet. Det er noget, jeg har licens til at bruge. Det er 99 Lives. Og fordi jeg er subscriber til Bacon Donut, som har et samarbejde med Sondi og 99 Lives, så har jeg andet adgang til at bruge det musik til min stream. Så det er licenseret musik, jeg gerne må bruge. Og også ligge op på YouTube og bruge på mine streams. Det er derfor som regel altid at høre det samme musik. Ja, hvis du går ind på 99 Lives, det er rigtigt, ja. Men vindturbinen, der kommer lige om lidt. Bare rolig. Bare rolig, det kommer. Jeg skal nok lave den. Åh, det var en stor i den der. Så det går lige sådan her. Du. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8 og 9. Jeg tror egentlig, at lootbacks, vi fik i Project Ozones, der var en lootback med en bed rockium fyldt med et eller andet, var det vand, jeg tror mere skyggen fik den, så vi startede lige lavet med på vores Project Ozones server, så fik jeg en bed rockium drum fyldt med en eller anden væske, jeg tror det var vand. Ali, man spørger om mod. Det er skyggen, der er mod, og jeg har ikke engang mod. Det er skyggen, der styrer med hård hånd. Han er benhård. Kriller, der sker noget spændende, det er bare stille og roligt chill stream på Sky Factory. Jeg har lige startet forfra og laver en ny verden, fordi der er kommet to opdateringer siden jeg sidste spillede Sky Factory. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Sådan der, så 9. Og lige om lidt skal vi lave skyggens yndlingsmateriale. Og ved du, hvad det er, skyggen? Du ved ikke, hvad det er for et materiale, hvad for en ting, vi skal lave, ikke? Skyggen elsker det. Ali og Allan, altså jeg følger kun folk, jeg ved, at jeg følger, hvis jeg har været inde på deres stream, så jeg sørger for at følge dem, når de streamer, så de kan se, at jeg rent faktisk har fulgt dem. Men mindst bare set Ali at streame, navnet vi er bekendt nemlig, også er en streamer på en PlayStation 3, 4. Jamen skyggen, jeg læste sig om en gammel mand, fordi jeg er en gammel mand. Bare lad ud opstå en gammel, det er bevis nok. Nå, på din stream? Ah, okay, fint nok. Ja, den fanger sig ikke. jeg har ikke skabt til at være mod. Det... Der er en follow fra Sago. Tak for de follow. Velkommen til. Nå, nu ser jeg. Lige her noget 3. Går lige om pinden her. Jeg er lige glad, vi kunne lave den her. Sådan der. Og det kan ikke vane mine med. Det er crap jo. Nå, hun kan bare gå sådan her. Fint. Det er kriller. Hegnet kommer lige om lidt. Tro mig. Sådan der. Og så skal vi se her. Vi skal lave nogle barrels. Dun. Se.
Dear Barrels. Jeg skal bare sætte den til at starte med. Og så skal vi lige lave nogle shears. Ja, plus også, at jeg er gammel, og hvis jeg endelig er mod, så er jeg benhård, fordi jeg skrummer stort det band. Man får én chance. Bacon. Sådan der. Lige derop. Sådan der. Pup. Ja. Jo, jo, Laugh og Spar 2. Jo, den kommer på YouTube. Alle mine streams kommer op på YouTube. Sådan der, og så gør vi sådan her. Der var hegnet. For det er vigtigt. Nu spis. det er meget nemt at bruge forlandse på Pro-Ozone, fordi det kræver en del at komme igennem på Pro-Ozone. Så kom hegnet. Det er også vildt at se, når man ser de streamere, der streamer Project Ozone, at de streamer nærmest hver dag og bruger 6-8 timer på det, og de kæmper stadig med at lave de sindssyge ting. Sådan der. Bum, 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 så laver vi noget træ her, så vi 1, 2, 3 her. 1, 2, 3 her. 1, 2, 3 der. 1, 2, 3. Og en pære, 1, 2, 3. 1, 2, 3 der. Altså, Kasper, man donerer 30 kroner, så får hver gang til 30 dage. Så det er meget nemt. Donerer du 45 dage, så får du 45 kroner, så får du 45 dage. Så det hænger meget nemt sammen. Nej, og han, Button Boy streamer hver eneste dag, bortset fra, er det torsdag? Men tirsdag, torsdag. Og det kræver en del af at komme igen på Project Ozone. Så jeg tror, at den serie, den kommer til at køre et stykke tid. Ja, trier, det kan man godt. Men hvis du bruger andre wooden shears på træer, så får du altså de her leaves, som giver meget bedre afkast. Jeg skal bare slå her. Så ja, jeg har 16, jeg har 21 shears der, eller leaves. Jeg bruger den her. Sådan der. Så har jeg 64 ekstra. Det giver en del mere. Cactus Gaming ved jeg ikke, hvad det er. Det siger mig ikke lige noget. Så nej, det må jeg indrømme. Det ved jeg faktisk ikke, hvad det er. Er det en, jeg burde kende? Cactus Gaming? Ja, Tria, det var helt tilfældigt, jeg fandt ud af, at man kunne bruge Sears. Det var sådan, what? Det gør early game mechanics en del nemmere. Og man kan lige pludselig lave latterlig meget jord. Men Kasper, alt det med at komme ind på min spil på min server, det står altså på min hjemmeside. Der er det altså en detaljeret beskrevet. Hvad man skal gøre, hvad man får adgang til, og hvor lang tid, og bla bla bla. Så.
Plus, når jeg prøver at fortælle det her på min stream, så går der bare sikkert klum ud af det, fordi jeg kan ikke finde noget snak. Altså, hvis du donerer nu, så har du, hvis du donerer 30 kroner i dag, så har du adgang til den 14. december. Så kan man reparere den også sådan her. Der var en ny follow, og det var fra Kasper Swaggy. Velkommen til, og tak for din follow. Twigger vi? Sådan der. Kom nu, boks. Nice. En Flux Infuse Hammer. Det er noget, når jeg får en loot bag. Det er sgu okay. Nu ser vi, tager vi de her regnorm her. Sådan der. Det er en anden fed ting med brochures også. Det giver både æbler, det giver leaves, og det giver også saplings også. Så ja, nu har jeg to æbler, 55 saplings. Hvis jeg lige bruger den her. Så jeg får både æbler og saplings og ørnede og leaves også. Det er nice. Så kommer Mathias på, kan jeg se. Jo, Mathias, serveren skulle meget gerne være reset for noget tid siden. Mangler du din ø? Så kan vi lige spise her. Serrani, velkommen til at gå aften. Ja, Ali, jeg har andet her. Sæt din besked. Mangler du din ø? Lige lave noget. Noget hegn. Det der er i 2.5.6, jeg har gået changelog'en igennem, og det er primært opdatering af mods og fejlrettelser. Jeg synes ikke lige, der var noget major, der var blevet tilføjet i 2.5.6. Sådan der. Vi kan lige prøve at tjekke en gang, hvis vi ser en gang her. Kan vi lige kigge en gang her. Så ser vi files, 2.5.6. Så skal vi se changelog her. Der er nogle mods, der er blevet opdateret, og så er Vainminer blevet fjernet, og ASK-væsen blevet tilføjet stedet for. Så er Carbiners Blocks blevet opdateret, Chance Cubes er blevet opdateret,
Quaff Trigger, hvad end det så er. iChain Util, det ved jeg ikke hvad. Og overiske væsen med tilføjet. Storage Drawers er blevet opdateret til en ny session. Nu der Sync er også blevet tilføjet. Og så er der nogle forskellige små rettelser. Så der er ikke noget major andet end at Venmine er blevet fjernet og overiske væsen med tilføjet. Du. Der. Du. Ba. Sagtens. Så vi Island create Mathias. Robert 26.2. De nye hedder Mathias Robert 262. Sådan der. Ligesom den sale-protokol på PC'en. Altså 32. Serrano, min dag er gået udmærket. Så. Nu spiller Sky Factory, så det er dejligt jo. Den kommer her. Du. Ba. Du. Den er ikke færdig med den der. Så bruger den der hånden væk. Du. Vi kan også lige lave tre herovre. Så siger vi 1, 2. Skulle se at sige, vi lige lave en ø til ham. Island create SHEEBAEJ. Sådan der. Du skal skrive Island join SHEEBAEJ. Sådan der. Nå, herovre. 1, 2, 3, lige der. Jeg tror faktisk kun, jeg vil indse på den streams en gang. Jeg kan ikke huske, hvad det var, men PlayStation trækker ned i min verden. Sådan der. Apple tree. Apple pen apple tree. Bum. Lægger lige en orm der. Lasse, jeg spiller Sky Factory nu. Og jeg har lige startet forfra ind på min Sky Factory server. Fordi jeg kunne. Den er færdig den her. Det ser sådan ud. Ikke vi får nok strings til det her. Vi skal nok lave en til. Så vi får lavet vores si. Nej, jeg har bare aldrig rigtig brugt mig af konsolspil. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg har prøvet at spille sådan en first person shooter på en PlayStation. Det kan jeg overhovedet ikke finde ud af. Igen, jeg kan slet ikke finde ud af first person shooter spil på en PC heller. Jeg er i hvert fald rigtig dårlig til CSGO. Men nej, jeg havde ikke PlayStation. Det er bare en konsol for mig. Det er ikke lige min stil. Der var en donation fra Meister.dk på 100 kroner.
Mange tak for donationen. Jeg skal så høre, Meister. Jeg skal lige se en gang her. Yes. Og Meister, dit Minecraft-navn, det vil Meister gå ud fra. Meister.dk. Så se her. Kan vi lige gøre sådan her, der, og så siger vi... Meister, kan du lige bekræfte i chatten, at dit navn rent faktisk er Meister.dk? Inde i Minecraft. Så se en gang der. Det var ikke den. Det er Meister.dk. Fint. Sådan der. Og så går vi ind her. Og det var 100 bobs. Så siger vi fra den 14. november. Vi kan altså lige dag oven i. Så har du adgang til min server frem til den 22. februar. Sådan der. Og så gør vi lige der. Sådan der. Så går vi lige over på min servers. Og skal vi lige whiteliste på dem alle sammen, for jeg har jo 6 forskellige server, du kan spille på. Se... Der, whitelist. Så siger vi meister.dk, du er der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Og den her også. Og så til sidst den sidste server. Meister, du er nu adgang til mine servers. Så god fornøjelse. Og tak for donationen. Så er vi nødt et skridt videre, til vi kan holde min server kørende. Sådan der. Bum, bum, bum. Og tilbage til chatten. Sådan der. Ja, det er, som I ser, mit donationsskål, det er, at jeg har en server ude i byen, som er en dedikeret server. Og den koster penge at have kørende. Så alle de penge, jeg får i donationer, de går til at holde serverne kørende. Og den koster omkring 850 kroner om måneden for at holde kørende. Men så er der også 5 forskellige server, den kan køre på. Så det er nice. Så har jeg ubrugende gæster. Skal lige have klemme området, der har jeg ikke lige klemme. Og der. Hun fik jeg godt nok en stor træ der. Skal vi se engang, så lad os lige lave. Sådan der. Det var Alex von Pai. Han har nu doneret 30 kroner. Skal vi se flere dage til Alex von Pai. Så den er nem, så skal vi bare gøre sådan her. Og så siger vi Alex von Pai. Du er lige... Hvor er du gemmer henne? Du er der, så siger vi 60 kroner. Sådan der, så har du adgang til den 19. december. Det var dejligt. Sådan der. Og velkommen til. Endnu en gang. Sådan der. Oh, det er en af de kæmpe store træer, så gør vi sådan her. Har vi, det har vi ikke, så går vi herover. Og nu er jeg sulten. Nu skal jeg følge med i chatten også. Det er mig, så skal vi også lige have en ø til dig jo. Så siger vi... Island Create... Meister.dk M-E-I-S-T-S-T-R-D-K. Sådan der. Så er din ø blevet oprettet. Så ser jeg. Hvor blev mit træ, det var her. Ali, nej, jeg tager tvær imod på pay. Så får folk min telefonnummer, det er jeg ikke interesseret i. Så se her. Sådan der. Sådan der. Og så tager vi den her også. Sådan der, så tror vi, at jeg træner op til næste uge tid i hvert fald. Så kan vi lave en si. Lasse, det kan man se på min hjemmeside. Der er der en menupunkt, der hedder whitelist. Og der kan man se, hvor mange dage man har tilbage. Sådan der. Nå, lad os lave en si. Det
det er noget sådan her, sådan her, sådan her. Boom, C-action. Hvor skal vi slippe den henne? Du ser, vi har træ herover, ikke? Vi har æbletræ der på den, så vi skal placere den herover. Så vi også lave vores Tinkers Tools her, nemlig. Jo, Mob Farm, det er noget, der kommer meget, meget snart. Så tænker jeg, at der er lige de her blade her. Sådan der. Bum, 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 bum. Åh, de er ikke færdige nu. Du, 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 du. Ali, jamen, jeg hygger mig bare. Bare mig selv. Så det gør mig til en god streamer, så er det jo fint nok jo. Jeg har det bare sjovt. Action by Skyfade, så er der ikke noget, der hedder Expert Mode. Det er der ikke. Sådan der, og så gør vi... Så vi der, det kan så være her. Nå, åh. Der, fuck det, vi laver Tinkers Construct. Vi laver noget Tinkers Construct nu, fordi jeg skal bruge noget af... Sådan der. Skal vi lige lave en ø til der, så siger vi Island Create ER4126. Sådan der. Og så skal vi lave alle de her Tinkers Constructs tools. Skal vi se, vi laver en pin først, hvad vi skal bruge et par stykker af dem. Sådan der. 1, 2, 3, 4. Sådan der. Sådan der. Det var en part builder. Stencil table. Og så skal vi lave en tool station også. Sådan der, vi laver pattern chest også, så vi har det. Sådan der. Du, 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 du. Du, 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 du. Sådan der, så tager vi en toolstation, propper vi der, og så tager vi vores pattern chest, så er vi der, og så tager vi en part builder der, for den kan se chestet, yes, og så stencil table der, og så tager vi den der, og så laver vi en pin, og en binding pattern, en pickaxe, en skovl og en økse. Nu prøver jeg altså her ind. Det er en sager. Jeg må bare gøre sådan her. Sådan der. Yes! Fint. Et æble. Det var ikke meget. Nå, lad os se en gang her. Vi skal til at sive lidt, så lad os lige lave en kister først. Det var forkert. Sådan der. Så, kommer den der derind, den der derind. Træ kommer derind. Jord kommer derind. Der var en ny follow, og det var fra Andreas. Tak for din follow, velkommen til. Sådan der. Gamertoss, yes, der er kommet en ny Sky Factory. Det er version 2.5.6. Den kom for 13 dage siden, men det var primært bug updates. Og en opdatering til Vayminer også. Slaps, så går vi derinde. De her pinde skal, de her hegn skal ikke være der. Det skal være, pinder skal være derinde. Sådan der. Æbler kommer vi herover.
Nej, æble kommer ind. Lige, lige gør det ordentligt her. Sådan der. Der. Og string kan vi komme herop. De små lortorme kan vi komme der. Nej, den skal ikke være der. Sådan der. Og så pinden ryk derinde. Yes. Så lad os lige lave en bogreol. Se den her. Sådan der. Og så siger vi lige en bogreol. Det er noget med... hvad er den hedder? Den hedder en book. Book okay. Sådan der. Yes. Hop. Og vi må have en 3. Sådan der, bog og bog. Og timen, den tager prøver vi. Det er lige der. Sådan der, så vi siger yes, velkommen til Sky Factory. Bla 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 bla. Vi har brugt en crew for silkworms. Vi har lavet dirts. Vi har infestet lige med silkworm. User crew kan finde strength af dyr. Vi har lavet en siv. Vi har ikke lavet vand. Det kan vi godt lave nu. Og der er noget med, at vi skal lave vand på... Vi skal bruge nogle af de her, vi skal bruge nogle af de her. Så er det noget med sådan her, ikke? Ja, en oak crucible. Så skal vi bruge 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 af dem. Så ser vi så her. Ali, nej, jeg står op. Jeg har ikke nogen stol. Sådan der. Og gør vi lige sådan der. Du. Sky Factory, den går Fordo, Gemmer, Toster. Hvis du er inde på Curse, og inde på Feed the Beast modpack, så er den faktisk den som en officiel Feed the Beast modpack. Du. Jeppe Gaming, velkommen til. Nej, Jeppe MG. Velkommen til. Og hej. Velkommen til min stream. Det her, vi har det hyggeligt. Vi hugger. Nu ser jeg, hvad står hedder. Matasha. Ja, Matt. Skud op, så han står op som en gæstlig type, så er der en YouTube-video, der forklarer, hvorfor jeg rent faktisk står op. Og baggrund på det. For det der er en årsag. Nej, Ali, jeg bliver ikke træt af mine ben. Jeg har vendt mig til det. Jeg har stået op både derhjemme og ude på arbejde de sidste 3,5 år. Skal vi se, bum, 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 så skal vi, nu skal vi dødt. Så har vi 16 af dem. Kik sagde ikke min bror. Det er Benny, der er min bror. Skal jeg dabbe igen? Eller dabbe? Jeg tror bare, det hedder dab. Det er jeg ikke særlig god til. Sidst jeg dabbede i går, så kom jeg til at ramme lampen herop. Og Nikolaj, hej og velkommen til. God aften. Tria, du skal lige huske æret, så kommer den frem. Lige hjælp jer, skal vi se jer. Står op. Og så er jeg... ups! Cap! Sorry, skyggen. Sidder du bare og lurker der igen, Benny? Se, der var en, der skrev ind på min Discord. Skal vi se jer. Alex har lige blevet bandet, så vi skal lige ind og parten ham i gang. Så siger vi her, ban list, så siger vi, pardon, Alex von Pi. Sådan. Og vi tilbage igen, sådan der. Alex, jeg har en bedre unbandet dig. Jo, for Benny har det samme skæg. Simpelthen. Du ser... Alex, nu gider jeg ikke skrive, fordi han døde. Når man dør ind på Sky Factory, så er ind på Ocean-serveren, så er det en game mechanics, at man mister alle sine ting. Det er sket 2 gange for mig, jeg må lave mine ting forfra. Så du må sørge for at have masser af liv. Så når man dør ved at miste alle sine liv, så er det bare ærgerligt. Så er det forfra. Jeg har selv været der. 2 gange.
Det er bare tof, men ærgerligt. Se sådan der, vi fik sugarcane, græs, melon, spruce. Du. Du. Sådan der, hvad fik vi? Acorn, melon seeds og Niklas, tak for de follow og velkommen til. Grass seeds, sådan der. Kan vi lige, hvor mange seeds har vi? Vi har, jeg synes ikke, at min whaler er på. Er det O? Nej, hvor fanden er den henne? Det er E. Nej, jeg mangler min whaler. Se, så siger vi options, controls, hvor er whaler? Der. Numpads. 1. Sådan der. Der var den. Tak. Vi har 2 stakke. Fint nok. Greg's de typer. Jo, der er en nem måde for masser af magical crops, men hvad for en modpack er det, du tænker på? Fordi der er forskellige måder, man får de forskellige crops på i forskellige pakker nemlig. Ja, Gamertoss, du må have en fortsat god aften. Se, den kører der. Så kan vi så godt bare sive noget mere. Jeg kan bare tage dem alle sammen. Ej. Hvad er det? Er det Matasha har? Matasha Hår? 16? Det er... Nej, Greg, jeg klipper ikke min skæg. Det er kun, når jeg bliver alt for irriteret at klippe det. Men Greg's de typo, den måde man, der er ikke en måde at duplikere seeds på i Sky Factory, så er det desværre den hårde metode at lave seeds, enkelt seed fra bunden af. Jeg sidder som rigtig godt, når jeg spiser. Jeg kan godt sidde ned en halv times tid uden at få ondt i knæene. Så Greg's, du skal lave alle dine andre ressourcer, eller alle dine magical crops fra bunden af. I de gamle versioner af Sky Factory, der andre havde med mulighed for at duplikere seedsene. Hvis du spiller på din egen server en single player, så kan du gå ind i config-filerne og ændre at duplication af seeds, når man harvester dem for eksempel, er slået til. Men på min server er det slået fra, fordi det er det, som Bacon Donut ligesom ønskede, at man skulle gøre. Sådan der. Så er vi snart en... til en, hvad hedder sådan en, en mobfarm. Nå, hvor skal vores cobblestone-generator være hen? Skal den være her? Ja, jeg skal gøre det. Ja, altså jeg holder altid op på min Discord ind i chatten. Og så, men det er ikke altid på speak på min Discord, men jeg er altid ind i chatten og holder øje. Fordi min Project Ocean, de server, som er hårdt belastet, de har det med 1, 2, 3, 4. De har det med at skulle genstarte sin nye og nemlig, desværre. Men det er Project Ozone og Feed the Beast og også Skyfall for den sags skyld. De er nogle store modpacks, og når de skal genstarte, så er det, eller når man er mange, der spiller individuelt, så er det, og det tager det altså lidt på kræfterne. Eller på serveren, det er lidt hårdt for den. Minecraft Tvibang. Ja, det var faktisk meget skivt ind på, og det hedder, på serveren. Og jeg havde glædet mig til at lave noget collab sammen med både Værsinger og også med en mandlig el, så det er jeg lidt ked af. Men sådan er det jo. Mig og en mandlig el, vi havde lige aftalt at få en dag, hvor vi begge to kunne, og så går jeg ind og dør. Det er jo typisk. Jeg skulle se, der skal være vand der, den løber ned der, så sådan der. Det er lidt pænt, så vi gør sådan her. Så løber det der, så kommer der cobblestone der. Du. Sådan der, så vi begynder at bygge vores mobfarm. Så vi bygger sådan her. Du. Jeg fik en pil i nakken ind på en chance, og så døde jeg. Du.
Jeg prøvede at gøre min mobfarm mindre farlig. Jeg glemte så bare at proppe hurtigt til op i toppen, så jeg døde af det. Magnus, altså, hele min YouTube-karriere startede ved at spille Sky Factory. Der har bare været nogle modpacks, der har været lidt mere spændende end der. Og så pludselig, altså, der kom ind på en chance, tog det også rigtig meget med tid. Så se en gang her. Se, vi har wood planks, sådan der. Næh. Så vi der. Så jo, jeg spiller i den grad Sky Factory. Men jeg kigger også på andre modpacks, som Regrowth, Project Ozone og Philips Infinity. Og så selvfølgelig også andet. 1, 2, det skal til en gang her. Og selvfølgelig en chance også. 1, 2, 3. Og så er det lidt på gravet hul også, men det er for meget vildt for mig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 og 20, 21, 22, 23, 24. Jeg kommer altid tilbage til Skyfire. Det var ligesom, det var det, jeg forelskede mig med Minecraft igen. Jeg prøvede lidt Vanilla, da Benny var sådan, åh, hvad? Skyfire? Minecraft, skal spille, Christer. Og så spillede lidt, og sådan synes jeg var kedeligt. Så jeg så modder Minecraft i form af Sky Factory 1, så sådan, det der, det ser sjovt ud, det vil jeg spille. Og så var hun lige siden. Du så også, at Sky Factory 3 er jo under udvikling nu også, så det der, og den bliver baseret på Minecraft 1.10.2, så det er jo nice. Det glem også til. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte og ni. Så ser jeg, Griste Typo, jo, men jeg har lavet en øvelse til dig. Du bad mig lige før om at lave en på ER4126, så den har jeg skam lavet. Så når du joiner serveren, så skal du skrive, så ser jeg. Sådan der. Nej, jeg har ikke prøvet FitBeast Lite, men jeg har set mange af mine yndlings YouTubers streamere spille FitBeast Unstable, som ligger som forgænger til FTP Lite. Så vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Og ved også, er det Jasper, der har spillet lidt? Jeg tror, han har spillet lidt også. Igen der. Bum. Så er der ikke lige en gang en commands på min chat, der kan se. All in. Så er alle tre blade op at køre, eller træer. Giver vi lige den gear. Vi er lige lidt på vej. Fordi så kan vi lige så godt lave en heavy sift med det samme, nemlig. Der er meget lige en der, gør det ikke det? Jeg synes, den er lidt skæv. Var der en derovre? Jo, det gør der. Whiteboard, hvis du skriver udråbstegn IP, så andre, kan du se, andre, hvad IP-adressen er. For så får du den til min hjemmeside, og det var ikke den. Det var AgriCraft, det der. Så kan du se, hvad IP-adressen min server er, og hvordan du kommer ind på dem også. Mester KMG, altså jeg... Altså hvis alt går vel, så kommer den i morgen eller på tirsdag. Kommer ind med, hvordan jeg streamer, hvor hurtigt jeg får lavet thumbnail og sådan ting, og så kan den lige uploades til YouTube også. Men hvis alt går vel, så kommer den op i morgen.
Der var lige et lag der. Se, sådan der. Det er rigtigt, det var bonus, der er spillet af Fit Beat Live, det rigtigt er. Jeg ved, at det er nyt til hans crossbow, jeg kan faktisk godt lide det. Altså, det er ærgerligt, at crossbowen den er væk, men jeg kan godt lide den måde, at det nye Tales Construct hænger sammen. Og man tilgår én interface sammen med adgang til alle sammen. Det kan jeg rigtig godt lide. Så, men det er et helt nyt Tales Construct med, at man kan kun have x antal modifiers på, og hver materiale har nogle forskellige unique features eller egenskaber. Det kan jeg faktisk også godt lide. Så kan man tilpasse sine våben og sine tools, ligesom man gerne vil have det. Hvor man er her i Tales Construct, her i versionen af 1.7.10, der kan man bare gå all in og få alt på sit enkelte våben. Så det er, jeg synes det er okay, at man kan begrænse det lidt, så man kan tilpasse sin tool og vende forskellige tools med forskellige egenskaber. Jo. Det er rigtigt, det er mindre OP, men det er også okay, for så kan man bygge sine materialer og sine tools lidt med omtanke. Så det kan jeg faktisk godt lide. Meister, jeg klipper overhovedet mine streams. Jeg har ikke tid til... som sagt, jeg havde en serie på et tidspunkt, hvor der med Sky Factory, hvor jeg filmer, og så klipper, og så kunne jeg bruge 4 timer på at lave et afsnit på en halv time, for eksempel. Og det er, jeg føler ikke, jeg har tid til det. Sådan, og der er rigtig mange seere, som bare gerne vil se mine streams sådan på YouTube i fuld længde. Så når jeg streamer, så optager jeg, og så lægger jeg hele streamen op. Så jeg klipper overhovedet ikke. Det er det, man gerne, folk gerne vil have. Og det er også meget nemmere for mig. Så det gør jeg bare. Jeg drikker dansk vand. Du er lige næsten færdig. Kan lige fælde den her. Du. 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 Så jeg tror den er færdig. Og så skal vi bruge en masse string. Det går simpelthen for langsomt det her. Jeg skal bruge V-miner. Det er meget hurtigere. Sådan der. Bum. Sådan der. Og det sidste her også. Minecraft Tvibank. Ja, jeg bor sammen med Benny, eller Benny bor sammen med mig. Nå, fedt. Du. Jamen, det er dansk vand, så det er ikke normalt vand. Du. Der var et host for Bonas TV med en seer. Tak for det host. Gå ind til Bonas' stream også. Og også lad for modde Minecraft. Så gå ind andet og sig hej til Bonas. Gå ind og lav et follow på hans kanal. En af de få, jeg kender, som få danskere, som også spiller modde Minecraft. Og streamer. Gå ind og giv ham en follow. Sådan der, så skal vi ned og lave noget træ her. Du. Ja, vi kan også sige det, der jeg bor hos dig. Yes. Du havde en kælder, og hvor der var en lejlighed til ved siden af, så den valgte jeg så at bo i.
Shiran, du fik lige sammen min kæreste, og du får lov til at spille Sky Factory? Sejt. Oh! Hvor kom du fra? Åh, oh, der må jeg spawn. Åh, oh, derop. Ja, det er rigtigt, ja. Det er et problem. Lad os lige gøre noget ved det. Det er meningen, at det skal være mobfarmen derovre. Åh, oh, den er selvfølgelig også spawnet på... Se, F7. Ja, vi er spawnet herop. Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Den sætter vi der. Du venter på en special, skal jeg købe det? Nå, ja. Den her. Sådan der. Boop. Sådan der. Boop. Hvor mange pinden har vi? Sådan der. Ja, Mr. Meister, jeg skulle meget gerne have lavet øl til dig. Nu ser jeg. Jeg skulle meget gerne have lavet til dig. Sådan der. Fint. Sådan der. Fortsætter vores mobfarm. Ah, okay. Fint nok. Tjek. Serani. Hele i orden. Det er jo ikke se på, at se på jeres navne, og hvem der hører til hvor, og sådan nogle ting. Og så, jeg hører til her. Hvem der sammen med hvad? Ligesom åbenbart, jeg er Gex's bror. Men der er jo tvivl om, at jeg var en storbror og en lillebror. Fordi jeg er ung, men jeg ser meget gammel ud. Eller Gex er meget gammel og ser meget ung ud. Det er jeg glad for at høre, Serani. Og så kan man dele det sammen med noget så dejligt som Sky Factory og Modern Minecraft. Det er jo herligt. Vi skal lige to lag nu. Der er meget noget. Ja, den skal lige rette derovre, ja. Hvornår jeg stopper? Det ved jeg ikke. Når jeg gider mere, så plejer det at være. Men jeg skal også på arbejde i morgen på et tidspunkt. Men klokken er kun 10, jo. Ja, det er 10. Whiteboy, jeg ved ikke, hvornår streamen stopper. Den kan stoppe nu, eller den kan stoppe om 3 timer. Ej, 3 timer, det er måske lige voldsomt nok. Så siger vi... Der, vi skal lige to lag nu. Sådan hjemme. Du.
Sådan der. Så kan der 3. Jeg har et problem derovre, kan jeg se. Hvad gør en klog mand nu? Se her. Ja, jeg skulle nok sætte nogle fangler op derovre. Det er ikke lige klar til det her. Nu ser vi, gør lige sådan her. Jeg laver lige en backup plan her. Jeg gider ikke miste af mine ting nemlig. Nogen der kan sove på serveren. Niklas, ja, det koster penge. Den server, jeg har, den koster omkring 850 kr. Om måneden for ham, for det er en dedikeret server, jeg har nede i Frankrig. Jeg har brugt ROC servers som en server, så der kan man godt købe enkelt server, men i og med, at der er så mange, der donerede til at spille på min server, så var jeg i stand til at kunne købe en dedikeret server nede i Frankrig. Og det koster, som I kan se på, den der serverregning ting der, den koster omkring 58 kr. Om måneden for her. Forsvandt køber. Edderkoppen kan jeg godt tage. Jeg vil have din hat. Sådan der, yes. Sådan der, bum. Yes. Stop the body rock. Ba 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 ba. Alt igen. Faklerne. Den skal ikke være der. Den kan selvfølgelig ikke fjerne. Flet. Fedt, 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 fedt. Det kunne lige være, hvor meget cobblestone har vi. Og vi har en del, fint nok. Lad os lige lave nogle tools. Ja, vi går bare over det. Vi kan altid lave mere jord jo. Altså, giveaway pager, er det inde på Skyfactory, eller er det inde på Project Ozone? Fordi jeg ved, at Witherskeleton, de spawner i Overworld på Project Ozone. Men Elias, den server, jeg har valgt at købe, den koster penge, men du kan godt have en server derhjemme, for eksempel. Jeg har en server stående her, hvor der også kører nogle almindelige vanille microserver til min lånebørn og en af mine andre venners børn også. En flint. En emerald, fedt. En flint. Jeg vil ikke bruge sin hat, jo. Jeg vil gerne have et tool. Det er derfor, giver pænt. Når du først har fået skeletons
og skill hits, så laver du en skill til magical crop seeds med det samme. Det er den måde, jeg har ligesom progresset i Project Ozone. Hver gang jeg har fået materiale nok til at lave en bestemt seeds, så har jeg lavet dem, for så kan jeg altid få endelig mange af de ressourcer nemlig. Sådan der. Sådan der. Så siger vi part builder, sådan der. Skal vi her? Nej, det er herover. Du ved hvordan jeg ved hvordan du har jeg ved hvordan du kører og ser din stream og video derfra din streams. Ah, okay, ja, fint, jeg skulle lige læse sætningen. Jeg var gammel jo. Nu skal jeg have flere træer. Jeg tror også, vi har nogle seeds. Og vi laver mere jord også, når vi er i gang med den. De spil crash over lava, det var jo kedeligt noget. En time ud af min server, eller? Nu ser jeg på serveren lige at få en spasme igen. Nej, det kører fint. Okay, jeg er så 40 år gammel. Jeg er kun 10 år med dig, med mig og din far. Så. Men Benny ved, hvordan han sidder om 15 år. Det er alt det her. Så hvis han vil være kronrad og stor skæg, ikke? Men jeg kan godt se gammel ud. Lige så snart jeg fjerner mit skæg, altså alt mit skæg, så tilføjer han de 10 år. Jeg ved ikke lige, jeg ser bare ikke, jeg ser mærkeligt ud uden skæg. Ja, SPB, det er en dedikeret server, det er en komplet maskine, og på den server, der kører altså 5 forskellige Minecraft-server på. Så det er en dedikeret maskine, jeg har nede i Frankrig, som er min, som jeg styrer. Det er så en Xeon et eller andet E25 eller med 240 GB SSD harddisk og 32 GB memory. Så for én server, det måske voldsomt, men det er flere server, og jeg kan proppe hvad som helst ved på den, hvad jeg har lyst, fordi jeg kan remote desktopen dernede i Frankrig, men jeg kan også bruge deres admin-panel. Når jeg ser, hvor meget træ har vi? Vi har skrevet flere fakler. Mr. KMGG, godnat og så godt, og tak for at du så med. Det var ret hyggeligt. Så jeg lige gør det her.
4. Sådan der. Du. Ja, man kan godt besøge den. Du kan bare skulle skråstrege Iceland underscore join og så søge for eksempel, hvis du skriver under skriv Iceland join. Sådan der. Så er vi snart en mobfarm. Du er lovely. Flot. Du. Tungen lige i munden er bygget her. Det er for, jeg ikke snakker lige så frygtelig meget. Jeg skal bare lige gøre sådan her. Du. Ja, det er mobfarm. Sky Factory style. Ocean der, det må vi prøve at se, om det går. Du. Sådan der. Den koster 800 kroner eller 850 kroner om måneden at have kørende. Men som sagt, det er ikke én server, det er én stor fysisk server. Så der kan være rigtig mange, der kan spille på den på samme tid. Sådan der. Øv. Det er skidt. Du. Men jeg havde opbygget en buffer for alle de donationer, jeg har fået. Så tænkte jeg, der, når jeg har nok penge og buffer til at holde serveren kørende et stykke tid, så går jeg sgu all in og køber en dedikeret server. Og det har jeg så gjort nu. Sådan der. Så vi prøver at kiste det ned til Ludwig gider her. Sådan der.
skal de lave nogle havelåger. Se hvordan vi laver dem. Er ikke noget med sådan her? Jo, det var det. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sådan der. Og de første mobplader er kommet, kan jeg se. Ej, det er jo så bare masser af flagermus. Jeg kan høre en endermand allerede. Det er jo nice. Lad os håbe på noget loot. Ender på med det samme. Det er perfekt. Så vi skal bruge til vores transfer node, når vi skal automatisere vores copstone generator. Vi har den også. Sådan der. Perfekt. Nice. Det var en god start. Så vi har grass seeds, acorn, spruce seeds, rubber tree seeds. Det var det, jeg gerne ville have. Den laver vi herovre. Der. Og der. Hops. Sådan der. Så skal vi bare vente, at vi skal lave noget. Vi skal bruge noget. Der. Inden vi laver vores... Ja, lad os lave en passive mob farm. Der gider vi gøre det. Lad os lave lava. Så kan vi finde, vi kan finde nogle skeletter. Ja, det er på en ozone. Det er bare indbygget. Det er spil og trold i et. Det er flagmus. Gider det ikke. Vi kan faktisk også lige lave en seng. Skal vi se. Og vi får nogle ting, vi gider så. Den der gider vi ikke samle på. Nope. Giv den her plads dernede, sådan der, og den der får også en plads. Grab får også en plads, sådan der, og nu skal jeg lige koncentrere mig. Der. Har vi gjort det der også? Og ny follower, det var Emil. Tak for din follower, velkommen til. Vi har ikke gjort alle de der. Bogen Flint har vi gjort. Clay har vi ikke lavet nu. Men vi skal have nogle flere skeletter. Vi fik ikke noget bone jo. Det er vigtigt, det skal vi have. GVP, ja, Aristotle, som laver og har lavet Skyfire, ikke Skyfire, på Ozone. Han sidder lige pt. At teste Kappa Mode, som er en endnu mere sindssyg mode end... En hvad der hedder Tyson mode, så det var en compressed. Nice. Nu var der et bone nok i hvert fald. Du. Min PC er ikke noget specielt noget, men min server, den er lavet til at være server jo. Sådan der, pilhoved, dem gemmer 14 stykker, man holdt op. Så den der, fint. Så skal vi lave noget clay. Det gør vi, du se, de her benhoveder lige herop. Sådan der, så skal vi lige have noget clay, eller gravel, og på en. Emil, hvis du skal ud og udstrande IP, så kommer du ind på min server. Kan jeg ikke poppe den? Jeg mangler vand, det derfor.
Sådan der. Se, hvad jeg skal bruge for at lave en sink. Hvor har vi den henne? En kitchen sink. Det er... Der var lige follow, det var Krillek. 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 Tak fordi folk, velkommen til. Og Mads Kramercraft, velkommen til. Det er en masse jern og... kitchen sink. Nej, det kan jeg ikke. Hvem er den her? Nej. Fint. I den der. Jo, det er noget, jeg skal lave. En compressor. Jeg skal lige have generation af en masse materialer først. Og der skal jeg bruge min lavegenerator. Lige nu skal jeg nok lave en Infinity Water Source. Vandsauce. Det kan vi gøre. Lad os lave vandbassinen lige her. Klik, jeg fik en pil i nakken, og jeg er skelet, så jeg er ikke med en, på chance, en chance mere, desværre. Se, vi skal lige have nogle flere af de her. Vi skal bruge mere jord nemlig. Sådan der. Skal jeg lave en ink? Det er mere en sink. Men jeg kræver lige, at jeg har jern også. Men jeg ved ikke, at jeg skal lave en sink. Knap. Jeg optog desværre ikke, da jeg døde ind på en chance. Sådan der. Se, går vi lige herover. Det er, at jeg skal lave en ny server, når vi kommer kappa mode. Så vi kan jo bare, det kan være latterligt svært. Med sten. Nu har jeg så ikke nogen stones. Så se. Dark shears, limited shears, silver, ja, det må jeg se. Det må jeg lave bagefter. Det var jeg klar over. Tak for tippet. Kom nu. Sådan der.
Sådan der. Åh, oh, nice. 20 timer. Jeg har spillet 256 i snart næsten 2 timer. Sådan der. Lidt spil dertil. Sådan der. Bum. En med dig, en med dig. Åh, cool. Fedt i hovedet. Det er 18 timer stream. Yes, yes. Full power fremad. Jeg går, jeg skal bare arbejde i morgen. Åh, det er rigtigt, ja. Lad os se en gang her. Jeg synes også, at modder Minecraft er sjovt, så jeg vil sige, jeg er god til det, men jeg er grundig med de ting, jeg kan lade. Men der er stadig meget, jeg ikke har rodet med. For eksempel Draconic Evolution har aldrig rigtig fået der så meget med. Der er meget, jeg kan lære. Også med RF Tools Dimensions. Der er masser, jeg kan lære. The Flag Game, nej, jeg har ingen kæreste. Det har jeg ikke. Det har jeg ikke tid til. Så meget andet, jeg laver. Så ingen dame på. Der var lige nogle stone shears. De holder ikke så lang tid, så kan jeg altså betale sig at lave under wooden shears. Kan du sådan, det er sjovt. Jeg ved, det er OP, men det er sjovt. Fylde hele andre chunk med triple cobblestone. Skal se, det har vi gjort det der. Med clay, bare putte en dust into vand, har vi også. Craft a crucible, heat up a crucible, torch to grind, lave det også. Og så skal vi bygge den her. Den her arbejder stadigvæk. Vi skal bruge nogle gear.
Det vil jeg jo skulle lave en pickaxe også. Så tager vi de her. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Så vi der. Flint. Pickaxe. Sådan der. Og så tager vi en binding. Den laver vi af sten. Den der laver vi af bone. Åh, jeg er fyldt helt op. Hvor blev benet af? Det kan jeg ikke gøre det. Ah! Den behøver vi den der. Der. Pickaxe. Der. Der og der. Sådan der. Kan jeg helt sikkert proppe den her op i lavaen heroppe? Kan jeg ikke. Sådan der. Man har ikke MC i Sky Factory. Det har man desværre ikke. Man har det på Project Oso, men det kræver en lille smule mere for at lave det. Jeg tror ikke, jeg streamer så lang tid nu. Jeg skal på arbejde i morgen nemlig. Lige lave vores kobberstone-generator. Skal vi have nok nogle mobs. Mens vi venter. Hallo, Mr. Creeper. Den der. Der var en ny follow, og det var fra S. Guldbjerg. Tak for de follow, og velkommen til. Har vi nået 1000? Der har vi ikke endnu. Jeg får simpelthen fældt nogle træer. Hvad jeg arbejder med? Jeg arbejder i en virksomhed, som sælger PC-baseret test- og motorstyr. Og der sidder jeg som intern salgskonsulent og rådgiver vores kunder med, hvad de skal købe. Så jeg har en teknisk baggrund. Jeg er ikke ingeniør, men jeg har det, der hedder elektroniktekniker. Så jeg ved, hvad mine kunder snakker om, når de ringer og spørger, fortæller om deres projekter, hvad de gerne vil, og hvorvidt vores produkter kan være med til at løse deres applikationer. Den her dertil. Det er meget hyggeligt. Jeg er meget glad for det arbejde. Og det har jeg altså gjort de sidste 16 år. Og hvad så må jeg håbe, du får en god nat. Og tak for i dag. Det var hyggeligt at være med. Og god bedring. Apropos kaste op, kan jeg lige høre Geo, han står og kaster op i baggrunden. Fedt. Benny, din kat er kastet op ud af gangen. Så er han over et eller andet igen. Så tæt på.
Er det så mig, Geo? Og det, okay, det er så en hård bold, kan jeg se. Fedt. Kom nu op på 1000. Jeg bor med Benny, ja. Ja, Benny bor med mig, eller jeg bor hos ham, eller ja, vi bor i hvert fald, vi bor i hvert fald sammen. Sådan der. Yay, kom så, Gunnar. Nu kan jeg bare stå her. Fedt, mand. Nå, så vi har fået vores kopsnuggerater i hvert fald. Sådan er yes. Og som sagt, jeg tror, jeg vil stoppe for i dag. Fordi så kan jeg andre komme på arbejde med så... Jeg skal ikke være der. Sådan der. Jeg skal bare med morgen. Men som sagt, jeg regner med, at... Jeg synes, det var en god idé, at jeg streamer der lidt oftere, men lidt kortere. Hvor, men igen, hvor fredagen er min primære streamingdag, hvor jeg streamer i lang tid. Men jeg vil prøve at snige en time ind i ny og næv, og så måske kan jeg spille lidt mere varieret også. Så. Men de streams bliver så ikke annonceret, men jeg vil starte streamen, lige lade den vente lidt, og så vil jeg gå i gang sådan 5-10 minutter efter, jeg starter streamen, så jeg kan nå at komme med. Så ser jeg. Som altid, så skal vi ind og finde en, vi skal hoste. Og lad os se, hvem der streamer. Det er, jeg ved ikke, hvor mange der streamer lige pt. Det var ikke mange. Jo, ved du hvad? Det er det helt rigtigt. Skal se en gang her. Så vi skal ind og lave et raid. Skal se, jeg står i musikken der. Sådan der. Og det, vi skal faktisk ind og raid ind, der har været i chatten. Så gå ind til Meister. Han sidder faktisk og streamer ind på min server lige pt. Så gå ind til ham og lave et Sire raid. Og så ses vi i andet. Forhåbentlig meget, meget snart. Så skal vi host. Og så må du hilse for mig af. Og tak for donationen. Og vi ses, som jeg lige prøver at sige, meget snart. Hej.